Grøn Vest Central, Victor Grøn Vest i enderne, Rasmus Søjdæk. Så har vi rødt hold på siden, Markus Hamel, Jay, Nati, rød vest i midten, Oliver, blåt hold, siderne, Muguma, Pern, Sidney, Christian og Mathias, central. Men Victor, den bevægelse, den kommer for sent. Ja. Den skal komme tidligere, når Oliver ligger på den side. Det er dig, der bærer sådan vand. Gennembrud versus possession. For point på at holde bolden. Hold bolden, vent, løv, 1, 2, 3. 1, 2. Hold bolden. Hold dig der. Kom ud. Hamel alene i højre side. Og Victor og Søjdæk centralt, sidder i højre side også, skidt af vejen. Når jeg ikke ved det, så gør vi det, at Philip står, Mathias spiller højre bak, spiller Luca højre stopper, Rasmus spiller venstre stopper, Nati spiller venstre bak, Sidney højre kant, Ibrahim venstre kant, Julemand og Defrim central, og Jonas og Oliver som angriber. Men det er jer 14 her, der bestemmer, hvor svær den kamp skal blive for os. Og når døren lukker om lidt derude til, så begynder folk at sætte ind på, at nu skal vi spille en kamp sammen igen. Så det var bare lige det. Yes, vi kører. Den kommer til et lille stykke hen ad vejen til at definere, okay, er vi den bløde mellemvare, eller er vi et tophold? Uanset deres niveau, så er der ingen nemme kampe. Og den her, den kan blive rigtig svær. To bagrummet tidligt. To i de første 10 minutter. Primært Oliver, Sidney, Ibrahim, at vi ligger og stikker en gang imellem. Vi skal ikke kun stille foran dem. De skal mærke os en gang imellem, og det skal de gøre tidligt i kampen. Fase 2, fase 3, længere angreb, vending af spil, gode muligheder for at doble på kant, hvis vi lige er lidt smarte og har en ekstra pasning for at vende spillet, så er der god mulighed for at komme igennem. Men find balancen mellem at have længere angreb, men boldtab, uprovokeret boldtab i dag, hvor vi spiller med for høj risiko, spiller på fejlvendte spillere centralt, det er fint. Hvis det der det fungerer optimalt, så kommer vi til at vinde rigtig mange bolde på deres halvdel omkring deres mål, 4-0 mod den sidste. Det er for, at de vinder bolden, kontra og scoring. Og der skal vi være aggressiv, og det skal vi lyse ud over af os, at nu vil vi have bolden tilbage. 7-8 minutter, så går vi ud. Vi bliver ude, og der vil være en indmarsch 5 minutter før kampstart. Okay, kom så. Dødbold hænger herovre på spejlet. Husk at kigge på dem. Thank you.
bevægelighed her. Ikke så meget stræk, bare sving bevægelighed. Så noget at drikke, hvis jeg har behov for det. Defensiv disciplin. Og nu kommer den allermest afgørende ting. Det er hold, de venter kun på en ting i anden halvleg, og lad de sparke op på ham der Ortiz, som ligger så ud som venstre kant i anden halvleg. Det vil sige, Mathias, når vi angriber, du skal være ekstremt disciplineret, når bolden er hos Marti. Du skal ind hver gang. Du skal ikke hænge op. Vi skal have gode returløb, og vi skal fortsætte med at tænke over konsekvensen af boldtab i positioner, hvor vi kan komme i ubalance. Vi skal være gode til at forberede hinanden, og når situationen kører, så skal vi altså stå helt fast i de der en mod en dueller. Ud til indkast med bolden, få taktet på bolden. Vi skal forberede jer på de første 4-5 minutter. Det bliver altså med musklerne for os. Nogle anden bolde, der skal vindes. Nogle en mod en dueller, nogle hovedstød. Okay? Ja, kom så. Til FC København på 3-0. Upsus, man! Klæft, gutter! Det er 3-0. Markus, jeg vil sige, at fuld fortjent på alle parametre. Det viser vi også i dag. Men i alt for få pladser. Vi er for passive. Vi har ingen styring på vores pres. Vi giver hinanden dræberpasninger, og vi lukker. De får indtil Jonas scorer til 2-0, så har de færden af, at de kan få en mål. Vi gav dem muligheden.
indtil 12 minutter efter pausen for at komme tilbage. Og det skal vi lære af, så det ikke sker. Men tillykke med, at vi har 6 point for 2 kampe. Tillykke med, at vi tror jeg er det eneste hold med maksimum point for 2 kampe. Det er vigtigt. Det er et fedt signal at sende til os selv. Det er et fedt signal at sende til alle andre. Skal vi op? 3, 2, 1, FCK TV bliver præsenteret af Unibet, officiel bettingpartner hos Byens Hold.